Hej og velkommen til endnu en video om Clash Royale på dansk. Mit navn er Louis, og som nogen af jer måske ved, så har jeg endelig fået mig en lavahavn. Jeg tænker, at vi skal bruge det her lavahavn-dæk, hvor vi både har miner og clonespell. En af de ting, jeg synes, der er rigtig, rigtig fint ved det her lavahavn-dæk er, at alle ens defensive kort koster 3 elixir. Det vil sige, at selvom man smider sin lavahavn afsted, som koster 7, så har man stadig mulighed for at forsvare, hvis ens modstander vælger at rushe med f.eks. en hogwilder. En af de ting, som er så vigtigt, når man spiller med et lavahavn-dæk, det er, at man hele tiden holder ens modstander under pres. Man skal konstant forsøge at få lavahavn ned på bordet, så ens modstander på den måde er nødt til at koncentrere sig en smule om at spille defensivt. Lavahavn giver virkelig god value for ens elixir, og så længe man formår at udnytte ens lavapops til at gøre skade enten på ens modstanders tårn eller ens modstanders tropper, så er man ret sikker på, at man hele tiden kan holde under pres. Grunden til, at jeg har taget clonespell med er, først og fremmest fordi det er virkelig sjovt at spille med nyt kort, og derefter fordi det fungerer rigtig fint inde i det her lavahavn-dæk. Ideen er, at man skal forsøge at klone sin lavahavn, så ens lavapops ikke kommer frem på samme tidspunkt. Hvis de kommer frem på samme tidspunkt, så er det et problem, fordi ens modstander har mulighed for at fjerne alle de små lavapops, bare ved hjælp af fireball eller arrows, og det er noget rigtig møg. En anden fin ting ved det er, at man får mulighed for at klone sin megamin eller sin arsers. Det er de tropper, der ligesom skal sørge for, at ens modstanders defensive tropper dør undervejs i ens angreb. Og hvis man kan få lov til at klone en mega minion, så kan man få ryddet virkelig mange tropper af vejen fra ens modstanders side. Mega minion er et helt centralt kort i det her dæk, fordi det ikke kan tages ned, hverken med en fireball, med arrows osv. Mega minion er så stærk, så længe at man forsvarer den ved hjælp af at bruge sin lavahavn som skjold, så er man ret sikker på, at ens modstander hele tiden vil være i problemer. Grunden til, at vi har vores miner med, er primært fordi vi kan bruge den som tank, når ens lavapops kommer frem. Det gode ved mineren er, at man altid kan bestemme, hvornår den skal komme frem, og man kan få lov at lægge den lige det sted, man har lyst til. På den måde er det relativt nemt at få ens miner til at være det perfekte skjold for ens lavapops. Skeleton Armin, som jeg har taget med, er primært ting som defensivt kort. Det der er så godt ved Skeleton Armin er, at den skader helt utrolig meget. Så hvis ens modstander fx har en Royal Giant eller en almindelig Giant, så er det rigtig fint at smide Skeleton Armin ned, fordi den hurtigt kan få ens modstanders offensiv kort af vejen. Men nok om de forskellige units i det her dæk. Lad os hoppe videre til gameplayet. Ideen var sådan set bare, at jeg kun skulle bruge min fireball her. Men mine tykke fingre rammer forkert, og det ender med, at jeg kommer til at kaste min miner først. Egentlig er det stadig okay, fordi jeg har stillet min modstander i en rigtig svær situation, hvor han er nødt til at koncentrere sig om at forsvare. Min lavapops får ryddet det meste af hans forsvar af vejen, hvilket betyder, at jeg kan starte forfra og kaste en ny lavahavn afsted. Jeg har dem under rimelig godt pres, og så længe at jeg koncentrerer mig om kun at bruge min fireball imod hans musketerer, så føler jeg egentlig, at jeg har okay styr på det. Hans hogwarder bliver hurtigt distraheret ved hjælp af min tombstone, og det gør, at jeg hele tiden ved, at han ikke kan komme til at skade mit tårn 100%. Så på det her tidspunkt handler det sådan set bare om, at jeg kan regne ud, hvor det er, han placerer sine tre musketerer, og så få kørt et sidste angreb ind, så vi kan få lagt tårnet ned her i overtiden. Han vælger igen at placere sine tre musketerer i midten, og det er en rimelig stor fejl fra hans side. Han burde efterhånden prøve at placere dem enten i vent til venstre for tårnet eller helt fremme, sådan så jeg ikke kunne regne ud, hvad det var, han gjorde. Men overall en rimelig sikker sejr, og lad os hoppe videre til næste klip. I det her spil har jeg ikke mulighed for at bruge lavahavnen som i allerførste kort. I stedet bruger jeg min tombstone, fordi den både kan fungere som defensivt kort for mig, men også som offensivt. Det gode ved tombstonen er, at den lokker f.eks. en hogwarder ind til midten. På det her tidspunkt ville jeg normalt have brugt min lavahavn. Men da jeg ser, at han bruger sin mega minion helt fra bunden, bliver jeg en lille smule bange for, om han er i gang med at bygge kæmpe push op med f.eks. en giant og en bowler. Hvis jeg havde brugt min lavahavn, og han havde brugt det push, så havde jeg været under enorm pres. Og det havde jeg simpelthen ikke haft råd til, det ville koste mig mit tårn lige med det samme. Derfor vælger jeg at spille min Ashes og være lidt sikker, og da jeg ser, at han kaster en fireball, er jeg ret sikker på, at han ikke er i gang med at lave et kæmpe push. I stedet bruger vi lavahavnen. Han vælger så at gå til angreb ved hjælp af sin hogwarder, en ice spirit og en sap, bare til at tage min skeleton arme ud og få 2-3 slag på tårnet. Jeg har imidlertid masser af elixir, og kan bruge det på både at bruge min mega minion og min clonespell. Og her kan man se, hvor sindssygt god idé det er at bruge sin clonespell i kombination med sin lavahavn. Hans ice spirit ender med at angribe min klonede lavahavn, hvilket betyder, at han er nødt til at bruge sin fireball for at tage de små lavapops ud. Jeg har stadigvæk min rigtige lavahavn tilbage, og har elixir nok til hurtigt at kunne bringe min miner i spil. Det her tårn, det er fuldstændig ødelagt, og han har ikke haft noget som helst at gøre ved det, fordi jeg fik ramt ham på et rigtig fint tidspunkt med min clonespell.
Når man ser sådan et klip som det her, kunne det godt se ud som om min modstander har været rigtig, rigtig dårlig. Men ham her, han har faktisk haft over 4.900 pokaler, hvilket betyder, at han sagtens kan finde ud af at spille spillet. Men det, der er så uhyggeligt ved den her lavahavn, er, at får man gjort det hele perfekt, så er der ingen, der har en chance for at forsvare sig rigtigt imod det. Min klonespil ramte simpelthen på sådan et godt tidspunkt, så han var fuldstændig sat til vægs. Jeg har imidlertid fået etableret et nyt angreb ved hjælp af min lavahavn og min megamine, og præcis som før, så kloner jeg den så tidligt som muligt, så jeg får mest mulig gavn af min klonede megamine og mine små lavapops. I mellemtiden har min lavahavn også tanket for mine små skeletons og min enkelte Archer, og det betyder, at hans tårn nu er færdig. En stensikker 3-0 sejr, og han havde ikke en jordisk chance, fordi jeg ender med at få et elixir lead til at starte med, og få timet min kloning af min lavahavn fuldstændig perfekt. Lad os så videre til sidste spil, som faktisk ender med at blive ekstremt tæt og virkelig interessant at se. Jeg vælger at lægge ud med at bruge min megamine helt ude i siden. Grunden til at jeg gør det er fordi, når min megaminen kommer længere frem, så kan jeg stadig nå at placere min lavahavn lige foran den. Så på den måde så opbygger jeg simpelthen samme angreb, som jeg havde gjort, hvis jeg havde brugt min lavahavn til at starte med. Min modstander vælger at spille en mortar, og jeg har ikke rigtig noget forsvar imod den. Fordi hvis jeg bruger min skeleton army, vil de ende med alle sammen at dø til hans ice column. Samtidig placerer han også en Inferno Tower og nogle Arches, hvilket gør, at jeg faktisk er totalt screwed på det her tidspunkt. Så mildt sagt, en virkelig, virkelig dårlig start for mit vedkommende. Oven i købet har han også en lock, som gør, at mine skeletons alligevel døde. Så, PT er jeg stillet i en rimelig svær situation, og han tror nok selv, at han har meget godt styr på det. Heldigvis har jeg relativt meget elixir tilbage, fordi han brugte en del på at forsvare sig. Nu placerer han så sin Expo, og på det her tidspunkt har jeg heller ikke noget perfekt counter imod den. Derfor vælger jeg at give op på det højre tårn, og i stedet koncentrere mig om at prøve at se, om jeg kan få lagt hans venstre tårn ned. Det man skal huske på er, at når man møder folk, der bruger Mortar og Expo, så har de virkelig svært ved at angribe ens tårn, hvis det er sådan, som man har fået ryddet det modsatte tårn af vejen. Så jeg føler egentlig stadig, at jeg har en chance i det her spil. Og min modstander er tydeligvis meget overbevist om, at han nok skal vinde den her, eftersom at han ikke bruger sit Inferno Tower imod mig. Jeg prøver med klonespil, desværre kommer den lidt for sent, og det ender med, at min lavahavn eksploderer først. Heldigvis har han ikke nogen sap, arrows osv. imod den, og jeg har så mange lavapops i det her spil, så det halve kunne være nok. Jeg ved godt, at det er lidt sent at sige nu, men grunden til, at jeg placerede min tombstone helt bagerst før, det var fordi, at mine skeletons spawner i et tempo, som gør, at motoren stort set ikke kommer til at skyde på andet end skeletons. Og så længe min tombstone står dernede, så kan han ikke tage den ud ved hjælp af sine units eller sin expo. Den her gang placerer jeg min tombstone længere fremme og lidt i højre side, fordi jeg håbede på, at jeg kunne nå at bruge nogle af skeletonsene offensivt, men han vælger lynhurtigt at gå til angreb med sin expo. Og her kommer præcis grunden til, hvorfor det var, at jeg accepterede, at han tog mit højre tårn ned, så længe jeg kunne tage hans venstre. Når jeg kan placere mine tropper oven på hans expo eller oven på hans motor, så har han ikke rigtig nogen chance for at angribe mit tårn i særlig lang tid ad gangen. Det eneste, der kan afholde mig fra at vinde det her spil, er, hvis han får brugt sin Infernal Tower på de rigtige tidspunkter. Ideen var sådan set, at jeg ville placere min Skeleton Army en lille smule før, sådan så det ikke ville gå ud over min lavahavn. Men han var lidt for hurtig den her gang, og vi kan stille og roligt forberede et nyt push. Jeg vælger at placere min lavahavn helt fremme, fordi jeg prøver at holde ham under pres, sådan så han ikke kan placere sin expo. Så længe han kun har råd til at bruge sin mosser, er jeg ikke rigtig bange for ham. Mozarten skyder så langsomt og skader ikke så meget, så den skal jeg nok få ryddet vejen på et eller andet tidspunkt. Nu handler det bare om at få ryddet det der Inferno Tower af vejen og få nogle lavapops til at skyde på tårnet, frem for at skyde på alt muligt andet. Desværre er jeg løbet tør for elixir, og jeg er godt klar over, at der formentlig snart kommer en expo. Så jeg sidder klar med min Skeleton Army og venter på, at han bruger sin lock. Heldigvis så har jeg en lidt bedre reaktionstid, end han åbenbart har. Hvilket betyder, at jeg får taget halvdelen af skade af expoen, og giver mig nok tid til at forberede et nyt push. Nu skal vi bare sørge for, at han ikke får det Inferno Tower til at skyde på vores lavahavn. Og ved hjælp af vores tombstone, så kan vi få distraheret Inferno Tower og startet et stort, tungt angreb op. Vores miner kommer ind om bagved, og vi har mulighed for at bruge vores fireball til at tage de små Archers af vejen. Samtidig er vores venstre tårn lige ved at dø, men heldigvis mangler der lige lidt fra, at fireballen kan tage det ud, og vi vinder den her lige akkurat. Jeg håber, I fik noget ud af at se den her video. Og jeg vil blive sindssygt glad, hvis I gad at dele min YouTube-channel med dem fra jeres klan. Og kom endelig med forslag til kommende videoer nede i kommentarfeltet. Tak fordi I så med.